Skiklubben Harskov byder velkommen til fredagsski på Vallåsen. Hver fredag i vintersæsonen, som normalt løber fra januar til april måned, kører Skiklubben Harskoven til Vallåsen i Sverige for at træne deres skifærdigheder. Når vi har sejlet fra Helsingør i Danmark til Helsingborg i Sverige, er der kun 65 km til Vallåsen. Har man ikke eget skiudstyr med hjemmefra, er der mulighed for at leje udstyr på stedet. På turen er der mulighed for at få skiundervisning på alle niveauer. Så det første, vi skal lære, det er at gå på skiene, og så skal vi lære at rejse os op, når vi er faldet. Der vil være undervisning lige fra begynderen, som aldrig har prøvet det før. For den øvede, som kan klare grønne, blå eller røde pister. Og helt op til eksperten, som mere har behov for finpudsning. Ja. Pas på, at du ikke koncentrerer dig for meget. Meget bedre skiløb. Sving. Og det, der egentlig kommer til at ske, det er, at I kommer til bare at stå og vente. Gå ned, og så står I og venter. Spred skiene! Sådan! Ja! Undskyld. Med Vallåsens gode evne til at lave kunstsne og med en relativt stor livskapacitet, kan man nå mange gode skiture i løbet af en træningsaften. På turen kan der også blive mulighed for at afprøve slalom, deltage i portræninger og konkurrencer, som blandt andet arrangeres i samarbejde med Dansk Skiforbund. Liften lukker kl. 21, og efter 3 gode timer på ski, står bussen klar til at køre hjem mod Danmark igen. Vil du vide mere om fredagsturene til Vallåsen, eller om skisporten generelt, så kontakt Skiklubben Harskov.